Hej og velkommen til endnu en videoguide fra tagbilleder.dk. I dag tager vi hul på et relativt stort emne inden for fotografering, nemlig lukketiden. Med lukketiden skal du forestille dig en klap, som enten kan være åben eller lukket. Når den er åben, så kommer der lys ind til dit billede, og når den er lukket, så kommer der ikke noget lys ind til dit billede. Lukketiden er altså en mekanisme, som sidder i dit kamera, hvor du selv kan justere, hvor lang tid den her klap den skal være åben, og hvor lang tid dit kamera skal opfange lys. Det er forskelligt fra kamera til kamera, hvor kort en lukketid du kan køre med, men de fleste kameraer kan køre med en lukketid helt ned på 1/8000 af et sekund og helt op til flere minutter. Du kan med din lukketid derfor opnå mange forskellige resultater med dit billede. På den ene side kan du med en kort lukketid opnå en helt fastfrosset billede. Det kræver dog, at der er den rette mængde lys på billedet, så billederne ikke bliver alt for mørke. Omvendt kan du med en længere lukketid tage billeder af relativt mørke motiver, da dit kamera derved får længere tid til at opsamle lys. Du skal dog være opmærksom på, at dit billede det bliver sløret, hvis du og dit motiv ikke står helt stille. Lukketiden kan også bruges som et kreativt værktøj, hvor du ved at bruge en længere lukketid kan opnå en sløret effekt i dit billede, som ved nogle motiver kan se ret fedt ud. Til sidst er det jo vigtigt, at du ved, hvor på dit kamera du indstiller din lukketid. Det gør du på dit programhjul, der sidder på toppen af dit kamera, hvor du vælger program enten T, TV eller S. Det hedder noget forskelligt fra kamera til kamera. Med den her programindstilling, der vælger du selv manuelt din lukketid, og kameraet vælger den matchende blænde til dig. Nu hvor du har lært det grundlæggende om lukketiden, vil vi opfordre dig til at gå ud og tage en masse billeder henholdsvis med kort og med lang lukketid, så du kan se, hvilke fede effekter du kan opnå. Det var alt, hvad vi havde for denne gang. Vi håber, du kan bruge det. På gensyn.